Honey Gaga lever 10 år kortere end akademikere. Kortuddannede forventes at blive ramt af sygdom 7-8 år før pensionsalderen. Indlæggelse på hospital sker hyppigst i håndværkerfag. Jo kortere uddannelse, jo mere usund livsstil. Her er Jens. Jens tilhører denne gruppe. Jens er håndværker. Jens elsker mad. Jens elsker burger. Jens elsker øl. Og Jens elsker cigaretter. Jens er blevet lidt tyk. Jens er træt. Og Jens føler sig uoplagt. Jens arbejdsplads tilbyder kostvejledning. Jens taler med kostvejleder Ulla. Ulla er flot, sund og slank. Jens kigger meget på Ulla. Ulla fortæller Jens om kost. Jens synes det er spændende. Ulla lærer Jens om de 10 kostråd. Ulla fortæller om fordelene. Jens lærer meget. Jens kigger lidt på Ullas bryster. Ulla svarer på alle Jens spørgsmål. Jens føler sig motiveret. Her er Jens igen. Jens spiser god, sund og nærende mad. Jens lever efter de 10 kostråd. Jens spiser fisk, grøntsager osv. nu. Jens har fået mere energi. Jens har fået overskud i hverdagen. Jens har fået mere selvtillid. Jens har fået en flot og sund krop. Pigerne kigger efter Jens på stranden. Jens lever et langt og godt liv. Lavet af Frederik, Thea, Emil og Amalie.